på Brøndbys baklinje. Johan Larsson ligger til højre. Det bliver en spark direkte! Jeg tror, den er inde. Men nu er den i hvert fald. Timo Pukki. Spørgsmålet er, om den er inde første gang. Den får selvfølgelig ekstra liv. Frisparksbolden fra tyskeren, fordi den bliver rettet af på vej ind mod Stefan Andersen. Og den kan trods alt ikke gøre nok vind. Den tidligere Brøndby-keeper. Hvilket dommedagshug af lille Hani Mukhtar. Altså, jeg troede jo ikke, han ville spark på mål. Derudfra Mukhtar, med den fantastiske sparketeknik, han har. Han har næsten ikke noget tilløb nu.